Jeg hedder René Jørgensen. Jeg har været instruktør i Danmarks Sportsfiskerforbund siden 1987. Jeg er født og opvokset i København, men for 15 år siden flyttede jeg til Lolland, hvor jeg også primært fisker i dag. Det meste af mit fiskeri foregår med min UL-stang ved både kyst og på den take. Jeg har fisket siden, at jeg var lille barn, og jeg er stadigvæk bidt af en gal fisker. Jeg fremstiller selv det meste af mit fiskegrej, og det er lige fra silikonform, endegrej, det er priest, kystnet og min egen fiskestænger, og det er både fluestænger og spændestænger. Jeg støber og maler selv de blink, jeg bruger til mit fiskeri, både på kysten og i Putantæksøen. Jeg fremstiller også mine egne wobbler, både i træ og plastmaterialer. I mere end 25 år har jeg været instruktør på Danmarks Sportsfiskerforbunds juniorlederkursus. Her underviser jeg primært i grejfremstillingen. Igennem en årrække har jeg også undervist på det årlige lystfiskertræf på Hesselund Søcamping.